Det er bare, så tager vi og stiller den rundt sådan i hele lokalet. Up, up, up. Hvad er det her? Det var med en anden også. Prøv at stille den op på fjernsyn, som de begge to kommer med. Så hvis du stiller den over i højre hjørne. Sorry for the interruption. Man kører den op over fjernsynet. Read between the lines. Ej, jeg skulle sætte min skumbold ned, og lave et sygt godt trick med. Og lave den der, hvor du laver. Jeg lægger den ind i, kører over her, hvis du har den derovre, så er den herovre stadigvæk. Og så tager man opmærksomheden væk, ved at gøre sådan med bolden. Så tager man den anden bold op i den anden hånd, uden folk ser det, og så gør man det igen. Så tager man begge bolde ind, og så kører man 2 frem. Det er fedt. Holy moly! Prøv at se, hvad jeg kan. Gode venner kan lave alt sammen, men bedste venner kan lave ingenting sammen. Ja. Åh, for helvede. Stupid motherfucking hand. Fuck, jeg er fuld. Jeg er fuld. Fuck, det rød der. Fuck, det er svært.
op og højt, mand. Det runger af noget, mand. Ja, fandme huset klap. Au, for satan, mand. Jeg har også en af de nederen ting, ved at være syg. Når man klør sig i øret, så øret det meget ved at sådan smerte.